Det er blevet tid til en snack, så vi er gået til supermarkedet. De har så mange Pringles. Jeg valgte en med bacon og en med ketchup-smag. Og så havde de bare så mange chips. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om det er bare her i Grækenland, men her holder de altså fugle i jeres supermarkeder. Vi er klar til taste-test. Den første her, det er ketchup. 3 ud af 10 stjerner. Den næste, det er baconsmag. What? Wow! Den er virkelig god. 8 ud af 10 stjerner. Så bliver det børnenes tur til at smage. Og de giver den selvfølgelig 10 ud af 10 stjerner. Tak fordi I så med.